Ligaens dårligste udehold, Burnley, skal en tur til Liverpool. De har blot fået Burnley, hør det godt efter, 2 point i 13 udekampe. Det er jo skræmmende statistik. Når man så ser, hvor de ligger i ligaen, de er fremragende hjemme, og derfor så ligger de altså, hvor de ligger. Men en udekamp, det vil sejre til Liverpool. Det tror jeg, det er. De slog altså Liverpool i den omvendte kamp, skal vi huske. Jamen, det var hjemme. Det var hjemme, men det er jo det. Jeg har det her som en kæmpe, kæmpe markør for Liverpool. Hvor peger det hen i denne her sæson for dem? Fordi de har været fremragende mod de gode. Slog Arsenal, blandt andet, og har leveret virkelig godt spil. Men mod de dårlige hold, der er det kæmpe problemer, når det sådan er overladt til spillernes fantasi, og ikke kun det her power, de lægger ind i spillet. Så for mig er det en kæmpe test for, hvor Liverpool står, om de vinder den her kamp. Det tror jeg, de gør, men jeg tror ikke, de skiller Burnley ad. Og når du ikke skiller med, hvad så giver jeg Burnley 2 måls forspring på Nation. Okay. Hvad siger du, jeg har? Ja, den kunne jeg godt være med på. Jeg tænker også, at jeg kunne ikke rigtig finde et argument for, at Burnley kommer herfra med point så dårligt, som de er på udebane. Og det må være en hjemmekamp. Liverpool har tænkt sig at markere et eller andet. I kan også på hjemmebane slå andre end Tottenham og Arsenal. Jeg synes, det der fristede mig mest var en hjemmesejr og Mane score. Det har han gjort i de seneste 2 mod Tottenham og Arsenal. Så kan man også score mod Burnley. Så en kombination. Jeg har også fedt ud til at hjemmeholde scoren 2-3 mål. Så spørgsmålet er, hvor stor sejren så bliver. Er den årsag, jeg giver dem altså Burnley 1 måls forspring og spiller stadig 1-1. Jeg tror, jeg får minimum 2-målsejr. Til Liverpool. Jeg tror, som du siger, det er så tæt der fra nummer 2 til nummer 6 i ligaen, at der er ikke råd til at sætte point til mod Burnley. Men det sagde United også, da de mødte Bournemouth og andre. Ja, præcis. Men denne gang, der hopper jeg på det røde tog og spiller, at Liverpool vinder med minimum 2 mål.